Jeg er imponeret, og der var ved præsentationen, da vi stod op i teltet, og høre, hvad der er for en fabrik, der kører bagved, hvad der er for nogle tanker, der er lagt i, hvor meget energi der er i det hele taget, hvad der skal til for at rykke det her. Ja, selvfølgelig vidste jeg godt, der skal så meget til, men hvad der er tænkt. Og der er jo så mange elementer, der skal samles. Det er skidestort, og jeg er imponeret, og så synes jeg bare, det er fedt at være. Du er engageret i Roskilde Runder Op. Kan du på nogen måde forbinde Roskilde Runder Op med Roskilde Festival? Det kan jeg sagtens. To navne, med Roskilde Runder Op og Roskilde Festival. Allerede der begynder krogen at være, hvad det er Roskilde gør, og hvad det er for nogle ting, Roskilde sætter i søen. Så der hænger det allerede sammen. Roskilde Festivalen er et CSR-projekt, og de kigger rigtig meget på socialt udsatte, som vi gør også. Og noget med børn. Penge, der bliver genereret her, går videre til aktiviteter til børn. Det vi er i gang med, det er også at finde alle mulige former for projekter for udsatte børn, og også nogle penge. Så jeg synes, der er rigtig meget krog på det.